ved at sige, at slik vil spises, og biler vil stjæles, og djævelens advokat har blå skjorte på, og mestergrisen vil bestemme, og Uwe Urheber vil forstå, så kommissionen vil detailregulere, og sidst men ikke mindst, så vil ophavsretten håndhæves. Og så vil jeg sige tak for i dag. Ja, nu er årets symposium ved at være slut. Det femte i træk. Det har været en lang, men en utrolig spændende dag, synes jeg. Jeg vil gerne på vegne af UBV rette en rigtig varm tak til oplægsholderne. Mange spændende oplæg. Jeg vil takke Line Geertsen. Hun har også styret det med hård hånd, men med sikker hånd. Jeg vil takke Great Dane. Det er den, der også styrer teknikken, selvom den jo kiksede et par gange her til sidst. Og så vil jeg også rette en varm tak til Angie og Kirsten, der har gjort en kæmpe indsats igen i år for at få symposiets mange ender til at mødes. Og så en varm tak til alle jer, der er mødt op. De er blevet meget populære, vores symposier, må vi sige. Så der var desværre mange, der forsøgte at tilmelde sig, men ikke kunne komme med. Men heldigvis bliver jo symposiet jo bragt på vores hjemmeside i begyndelsen af det nye år. Ligesom de fire foregående symposier stadig ligger på vores hjemmeside. Udover selve webcasten af symposiet, laver vi også en mini-hjemmeside om symposiet. Der vil være artikler og filmede interview, lavet i løbet af dagen blandt andet, om Dansk Selskab for Ophavsret, Ophavsretten og EU, Rettighedsalliancen og Ophavsretten og de nye forretningsmodeller. Den kommer ligesom webcasten af symposiet her på UBV's hjemmeside igen i det nye år. Man må gerne linke til det, og ja, I opfordres direkte til at gøre det, og sprede det ud så meget som muligt. Når man nu så alligevel er inde og besøge vores hjemmeside, så kan man også se lidt på, hvad vi har af andre tilbud. Vi har en række gratis bøger. Vi havde nogen med her i morges. De forsvandt som duk for solen. Man kan tilmelde sig i vores gratis kurser i ophavsret. Dem har vi kørt snart i 6 år. Vi har kurser om almen ophavsret. Vi har kurser om ophavsret for forfattere. Vi har kurser om ophavsret for biblioteker. Og sågar fortæller vi også på kurserne lidt om, hvordan man håndterer konflikterne, når der er ophavsret indblandet. Man kan få løbende informationer om UBV's mange tilbud, og man kan tilmelde sig UBV's hjemmeside eller nyhedsbrev. Og det gør man jo på vores hjemmeside, men den kender I jo alle sammen, ellers kunne I næsten ikke være her. En række af de problemer, vi har diskuteret i dag, diskuteres også løbende i Dansk Selskab for Ophavsret. Vi opfordrer til, at man også melder sig ind der. Adressen kan I se deroppe. Jeg kan fortælle, at selskabets årlige og altid meget festlige julemøde holdes i Højesteret i år. Jeg synes i øvrigt, at vi har haft et godt symposium, og det er vi sådan set også lidt stolte af i UBV. Og som vi jo har snakket meget om i dag, så har ophavsretten jo store udfordringer. Piratkopiering. Mærkelige direktiver fra EU. Men som formanden fra AC, Erik, sagde her i starten, organisationerne er de eneste aktører, der har styrken til at gøre noget ved problemerne. Hvis vi skal sammenfatte det, vi har lært i dag på symposiet, så er det jo, at vi skal gøre, hvad vi kan for at styrke organisationsarbejdet. At vi skal sørge for, at de aftaler, man kan få med organisationerne, er af topkvalitet. Og at vi skal sørge for, at det er let at få en god aftale. Det skal være let at være lovlig, og det kan ikke siges tit nok. Og endelig, ikke mindst inspireret af Peter, vi skal være 100% op på beatet i forhold til EU. Hver gang der kommer sådan nogle absurde direktivforslag, skal vi svare med skarpe, saglige og gennemarbejdede høringssvar. Og så lidt som rosinen i pølseenden. Der er en del advokater her. Hvis I vil have et advokatkursus bevis, så skal I maile til min sekretær Kirsten på den adresse, der står dernede. Mange tak for i dag, og kom godt hjem.